Frederiksberg, Østerbro, København, det sted jeg allerhelst vil være i hele verden. Det er simpelthen min første mål, eller hvad? Det er typisk mig, den rammer en på vej ind, ikke? Det er totalt typisk mig. Kvist 1-0. Sådan lige spillet kort, og så er det næsten bare at knalde en inderside på her. FC København er foran. Det er skønt at spille guldfest her som højreback. Det er noget, jeg havde et smil på. Døje, god aflevering ind til William Fisk. Skal vi have 1-4? Nu skal vi. Kvist. 2-0. Bliver rettet af. William Kvist sænker definitivt Brøndby. Hvad er det fedeste ved at være anfører? Det er at kunne bestemme over sådan som dig for eksempel. Hvis der er mange nogle trøjer, så kan jeg lige sende dig ind efter. We used to the pressure and we like it. Hvordan foretrækker du at tage til træning? I bil eller på cykel? Og hvorfor? Når vejret er sådan her, så er helt klart cykel. Men hvis det regner lidt, så er jeg blevet så luksusorienteret, at jeg har en bil. Der er også to biler, ikke? Ja. Hvem i din familie er mest stolt? Det klipper vi ud af. Jeg har haft ekstremt mange gode oplevelser med FCK igennem tiden. Jeg har været fan siden jeg var 8 år gammel og stod på lægterne, kan man sige. Ikke? Og jeg har spillet ungdomsfodbold i KB og spillet mange år på førsteholdet og oplevet Champions League osv. Den stil at være anførende er også. Det er mange stolte momenter. Jeg elsker København, og jeg elsker FCK. Og det var tid nu her til at komme hjem også, mens jeg kunne gøre en forskel. Her kommer Chris til. Chris! Han har slået ned i næsserne, ikke? Han sad derinde og så William Kvist med 23 på. Jeg er måske ikke den mest fancy eller glintende type, men jeg er god til at gøre andre 2-3% bedre. Den her med at have flest kampe på FCK, min hjerteklub og mit sted, det betød faktisk noget.